at 50% af Danmarks befolkning, de ender med at gå fra hinanden. Så det er jo en af os. Hvis det nu skulle ske, ikke, så har jeg opdelt tingene på forhånd. Jeg har placeret Lasses ting i den ene side af stuen. Fordi så er det meget nemmere for flyttemændene at komme til. Jeg går også sådan lidt overveje, om jeg skulle købe flyttekasser til ham. I fødselsdagsgave. De er dyre. Og Lasse vil have 3 børn, jeg vil have 2, for de skal vi få et hver, når vi går fra hinanden. Og så smasker jeg også. Det er virkelig dumt. Og jeg har også læst, at folk går med 70% sikkerhed fra hinanden, hvis den ene smasker. Eller knælder ved siden af. Ja. Min mor prøver på at berolige mig. Pernille, hvis I nu skulle gå fra hinanden, så skal I pytte med det. Han er alligevel bare på Slagelse. Ej, ja, så fik vi den, ikke? Er det på Slagelse?